Dyremishandling foregår overalt i verden. Det har det altid gjort. Der er mange, der hjælper, men det er ikke nok. Der er mange, der overtræder op til flere love om dyrevelfærd. Hvor et dyr i stedet skal behandles godt, have adgang til mad og drikke og have en vis frihed. Du kan hjælpe. Flere organisationer går imod dyremishandling, og hvis du støtter dem, vil færre dyr mærke smerte. Hver en krone tæller.